Hej alle sammen. Hej alle sammen. Så velkommen til vores video, og vi venter på farmor. Og måske kommer de så timer. Og så Hvor skal vi hen? vi der være Lad være. der vi nej jeg vil gerne se. Sig nu hvor vi skal hen. Vi skal. Vi er være hen til ferie. Ja. Vi skal med færgen. Ja, færgen. Nu siger vi lige, vi ses. Ja. Vi filmer, når vi kommer op på færgen. Ja, så filmer vi hele færgen. Vi filmer hele vores ferietur. Ja, det gør. Så Og laver vi vi en filmer i vores hytte. Hytte. Ja. Film det hele. Jeg filmer hele, så vi ses. Så husk at like og subscribe. Der har vi det lille mosedyr. Han får mad 1 gang om året. Ej, det er Er I klar? Så går du over til Patrick og siger, har du sovet godt i nat, Patrick? Jeg har bare sovet skønt. Selina, har du sovet godt? Ja. Luni, har du sovet godt eller dårligt? Dårligt? Hvorfor? Nej, men det er til YouTube. Det er til hjemmevideo. Fortæl nu, hvorfor du sov dårligt. Det var sådan. Nå, du skulle lige vente til at sove et nyt sted. Ja. Velkommen til Esters YouTube-kanal! Skal jeg komme til noget? Så skal du spørge mig om noget, Esther.
Næste. Det var mig. Nu er det dig. Næste. Næste. Hvad så, chat? I dag skal vi ud og svømme. Når du ser det her, Ronny, så skal du bare vide, at du er mega dum, at du falder i her. Og jeg ved ikke, hvad du prøvede på, men nu skal vi ud på puden, og jeg håber, du ser det her, så du kan få at vide, at du er mega dum. Og så prøve på, så jeg ved ikke, hvad du prøvede på, men at du gjorde det, du gjorde. Nu skal vi ud til dem. Eller puden, det ved jeg ikke endnu. Og det her det er noget mellem os, Ronny. Men det kan være, at jeg lige skal tisse i vandet også. Hvis du overhovedet hører det her, den her del af videoen. Og nu håber jeg, at det her GoPro kan holde vand. Ellers så mister du et GoPro. Og det ser ud til at være ret dyrt. Så nu ser vi lige. Og jeg er der hovedspring op for. Nu ved jeg ikke, om jeg sætter hovedspring med det her. Jeg skal bare holde i. Okay, jeg gider ikke det her, men jeg gør det, så du kan få noget og redigere eller poste det eller andet. Jeg gør det nu. Fuck, det gider ikke. 3, 2, 1. 2, 1. Det er en video, og ja, vi kom for sent. Så se havet og det her. Se det sådan, vi kan ikke tage ind og se om der er minibåd. Vi kan se der. Vi kan godt se. Fint. Kan se, Manne? Der var lige okay. Så der. Så vi lige der. Hvor er vi henne? Båd. Der
Vi er på et færge, og vi styrer virkelig kameraet og alt det her. Og I bukta til venstre her, så ble det satt sammen Bluey! Bluey! Det var en god tur. Lidt lang, god tur. Hvad så, Nuni? Hvor meget giver du det her badeland? Hvad? Hvad giver du badeland? Hej! Jeg kan lide det. Så vi skal se under vand. Så under. Hvor mange giver du badelandet? 10. Hvad siger du, Lander? 100 millioner. Prøv lige smag mod bedst. Tag din hånd. Så lidt. Nej. Hej, altså, vi skal watch det. Ja. Det! For helvede! Undskyld, men kamera er lidt rød. Skal I se det? Så, er I klar? 1, 2, 3! Nu kom jeg!
Dennis. Hej med jer. Så for helvede, så er det i gang igen. Nu skal du se, hvordan det er at være under herovre. Men det er voldsomt bassin. Eller det er voldsomt område her med bølgerne. Det er stadig ikke for sjov. Man slår sig godt nok slemt, hvis man ikke har styr på, hvad jeg laver her. Okay. Hvad laver du, Lander? Piller du alle hans hud af? Hej. Hej sammen. Hej alle sammen. I dag der er det... Fredag. Det er onsdag. Onsdag. Ja, og vi er i... I vores hus. Nej, Hvad så? vores hytte. For sit. Ja, og i... Ved du, hvad land det er, vi er i? I dit hus. Er det i Danmark? Nej. Nej. Er det i Norge? Ja. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. I Brodal i Norge. Og nu skal Lander lave en video, hvor han leger med Esther. Ja. Ja. Så gør du lige sådan her. Cut. Ja, sådan her. Cut foran kameraet. Klap. Godt. Alle sammen. Jeg laver en video af Esther. Alle sammen. Nu. Nej, Esther. Hvor er du, Esther? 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 Selina? Hej, Jacob. Så. Det er fint. Næste. Nemser. Nemser. Alle sammen. Det er det gamle. Du er næste jord, der er sammen. Dem, der giver og laver lort i hans. Du der det med dig. Ja, du kan holde den så. Så der holde den. Så der holde den. Næste. Den må du ikke tage. Nej. Jo. Man kan godt finde dem med. Undskyld, det var for højt. Så er vi på vej over for at få lasagne. Nej, Nej, sgu da. ikke endnu. Næsten. Næste, det er det, vi fik til James' fødselsdag. Det er lækker mad. Ja, det er mega godt. Ja. Jeg glæder mig til det. Ja. Det er mig, der lige er blevet smurt ind i aftersun. Ja. Eller det var også Vi lidt... har også flødekartoflerne bag bilen, bare lige så I ved det. Og det er dem, det kan jeg sige. Nå, nej, jeg skulle også lige til at sige, at det var også lidt for selvsikkert at sige. Nej, det er mig. Ja, det er mig. Nok når det er i konkurrence med flødekartofler. Ja. Nå, pis. Men altså bare vent til i morgen, det bliver verdens bedste lasagne. Ja, det er Jamen, det glæder jeg mig til. Ja. Ja, dem der. Ja. Er du god til at køre bil? Ja. Nu skal du se her. Så. Nu er det dig, Lander. Rolig. Jeg rører ikke noget med. Nej. Nu ser hvor god han er. Og Patrick har sådan faktisk var, hold da kæft, mand. Det var da utroligt, hvis man kan køre. Der går der. Ja, han har lært det på en god overmåde. Ja. Enten så drejer du, eller så døver vi. Ja. Har du taget en med? Hvad? Ikke så langt ud. Jeg har taget op noget med jer. Godt tænkt. Men det var en kort, ikke? Ja, det er sådan. Det var det, der lige var nedenunder. Jeg overgivede ikke. Så skal vi den vej, Lander. Du skal huske at kigge. Kommer der nogen? Nej. Halle, du Du har har ikke ikke kigget endnu, kigget. lille ven. Nej. Nej. Det er godt mærke. Ja. Det er derhen. Ja, det er rigtigt. Godt huske. Så der var kun det var Skovhus. Vi skal hen til farmers hytte. Også. Hvornår det var hjemme, det var snehus. Eller vores hytte herovre. Nej. Slut op. Det var den vej. Nej. Det er det. Kan du huske det? Kørte jeg der i går? Og hvad filmer du? Det er fordi, du er mega sej. Du er god til at køre. Lad os nu på! Hvad laver du? Det gør du med vilje, fordi du ved, at han filmer.
Klart, det syr så bagefter. Kan du huske, hvor vi skal dreje ind, han? Ja, det er rigtigt. Der er inde ved siden af Lindens bil. Der holder Nias. Jeg kunne ikke, der kommer noget nyt. Ja. Flot. Sådan. Så sidder han og retter også lige op. Ja, vi alle sammen vil høre, at de vil sidde sammen med sig. Det er præcis, hvad man snakker om, det med feature. Lige maden, eller? Maden er god, ja. Selskabet er mindre godt. Hvad laver I? Vi holder afslapningsdag. Hvad laver du, Selina? Hvorfor styrer du med hånden? Hej. Kan du filme, mor? Jeg er virkelig ikke til god til det. Film på mor. Det tager jeg op. Kan du se det? Og lillemor, hun er i køkkenet. Ja. Som hun plejer. Ja, der er ingen ferie for mig. Ej. Det er kun én gang, du er i køkkenet her. Jeg driller dig bare. Men du vil heller ikke have hjælp? Nej, det kan man ikke være 2 til lasagne. Det er derfor, jeg valgte det. Til. Ja. Så, jeg synes, at du er blevet lidt tykkere. Sådan her de sidste par dage. Jeg tror, du har spist for mange vingummibamser. Så blev du tynd igen. Hej, Selina. Ej! Hvad er det, du har inde i munden? Hvis man har lyst, så er der også pæresaft. Er det chips? Har du smagt pæresaft før? Det vil du ikke have. Hej alle sammen, velkommen til min video. Vi skal synge i dag, og det er den første sang. La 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 la, chicken. Steve our chicken, and it is yourself. Boom, chicken, and it bring us up now. Green, green, twist, have a snack. Ooh, what's about spicy and the love. Se hvad I kom forbi, for the baby one. Baby one, du har ikke farpakken. Du ligner din mor. Undskyld. Jeg var lidt forvirret. Nu er det min tur til at tage det. Nu er det dig, der skal synge. Nej, jeg kan ikke synge din sang. Okay, så prøver jeg bare at synge den. Lyn, gør nu væk, vi vil godt det. Nej, det er mig, der synger. Okay, så prøver jeg godt sådan noget. Men behøver ikke at dø. Ikke film. Det er Yasu. Det er Yasu. Jeg kan se lyden. Det er så Yasu. Så lyden? Ja. Lyn, gør nu væk, vi vil ikke have dig. Ved grøn af solskin er dejligt. Vi vil godt have sol. Sol. Kom. Gå nu væk. Selina siger Esther, og det er ikke sjovt. Selina er så sur, at hun laver lort i blæ. Selina er så sød. Selina smiler. Esther! Lyn, gå nu væk. Vi vil godt have solskin.
så stor pakke der. På vej hjem igen. God fisk. Nu løb jo også. Inden vi skal finde. Har du skiden, ja? Det har du, Ron. Det er dig. Skal jeg prøve at skide nu? Filmer du? Ja. Nu siger vi farvel til Vrådal. Lander, sig farvel. Farvel. Nu lige sige farvel til Vrådal. Mor, sig farvel. Farvel. Hej Lander. Hvor er vi på vej hen? Ind til Norge. Nej. Hvor er vi på vej hen? Danmark. Til Danmark. Vi holder her ved færgen. Vi er i Color Line. I Color Line færgen, ja. Det er rigtigt. Nej, jeg filmer. Er du filmet? Ja. Kameramanden. Hej. Vi er ved at sejle op til Danmark. Vi starter i Hirtshals. Ja, vi sejler i Hirtshals. Og så bliver det i luften, hvor vi er på Hirtshals. Det er så kommer vi hurtigt hjem. Det gør vi. Hvad siger du, Lander? Vi sejler hen til sejlemand. Jeg gemmer den mand. Hvor gør du?